Forslaget går ud på, at mindst en af de fire topposter, som skal besættes i EU i næste år, der skal vi have en kvinde. Det er vigtigt, at mangfoldigheden også er til stede på EU-niveau. Og når man kigger på topmødet i dag, så kan man jo stille det spørgsmål. Træffer slips bedre beslutninger end halskæder? Det er jo ikke tilfældet. Vi har nu sendt et budskab til statsregeringschefernes topmøde her slut på ugen, at de skal til at pusse brillerne og kigge sig omkring i Europa, når de kommer op med navne til en af de fire poster. Og så se, hvor kan vi finde talentet, hvor kan vi finde mangfoldigheden, og hvor kan vi få et mere forskelligartet billede af EU. Og det er sådan set bare vores budskab i dag. Og efter påske vil vi selvfølgelig samle op på reaktionerne, og så vil vi tage fat i de andre grupper i parlamentet, og så lave en fælles front. Og vi må jo sige, at parlamentet var jo med til at presse kommissionsformanden for 4 år siden til at sikre flere kvindelige kommissærer, end vi nogensinde har haft. Nu har vi 9 ud af 27, og det var aldrig opnået uden parlamentets pres. Og det er det samme pres, vi nu skal udøve for, når vi skal besætte de 4 topposter i EU i 2009.